Det her, det er min 40 år gamle Pug Maxi. Det her er en Pug Maxi K, så det betyder, at den har kickstart. K, det står for kickstart. Den har jeg hentet på Faxe-Ladepladsen, og jeg har givet 12.000 kroner for den. Og så tænker man, 12.000 kroner for en 40 år gammel Pug Maxi, det er lidt overpriced. Det er faktisk rimelig cheap for en Pug Maxi, men det viser sig også lidt, for den er hjemmemalet. Det vil altså sige, ham, der har haft den før ham, jeg har købt den af, eller ham, der har haft den før ham, har simpelthen malet den her derhjemme. Det ligner, den har været 3 forskellige farver gennem de 40 år. Men lige nu er den altså sort, og det er spraymaling, så der er mange steder, hvor den er sådan chipped. Men så kan jeg fortælle lidt om mine intentioner med den her Pug Maxi. Jeg har virkelig i lang tid kunne tænke mig en Pug Maxi. Og min drømme Pug Maxi er altså blåt stel, hvide, de her stjernefælde, som faktisk er originalhjul, der var det var kæden. Sådan, så altså stellet, det er sådan en gulfblå, og hjulen, de er altså sådan hvid, måske lidt en cremehvid. Og så alt det her, som du stadig kan se, der er sølv, det skal være helt krom. Og det er altså simpelthen det, jeg har tænkt mig at se, om jeg kan få den færdig på de næste 2 måneder, for det er om 2 måneder, at jeg kan få mit kørekort. Også fordi, så har jeg en fuld, nyrenoveret Pug Maxi til sommer, som jeg bare kan ligge og trille rundt på. Jeg kan lige give jer nogle close-up shots på det, der sådan er de mindre gode ting ved knallerten. Altså de her, det her hjemmemaling og de steder, hvor der er lidt rust. Men det er jo så det, jeg har tænkt mig at fikse. Lige nu er det den 12. april, så det er første dag af påskeferien. Så jeg har hele påsken til at få det hele skilt ad og sendt stellet og hjulene til sandblæsning. Og så kan jeg så få bestilt alle delene, jeg skal gøre, så den bliver flot. Til gengæld er der også noget rimelig godt ved den her knallert, og det er, her kan du se stelnummeret. Og det er rimelig tydeligt stelnummer. Så når den her altså bliver malet over, så kan du stadig se stelnummeret rigtig tydeligt, og det har en stor indflydelse på værdien af knallerten. Men det der er, at stelnummeret er ikke det samme som motornummeret, så den har altså ikke matching numbers, som egentlig også har en rimelig stor indflydelse på prisen. Men altså, hvis det betyder, at jeg kan spare mellem 3 til 5.000 kroner, så synes jeg, det er helt fair. Som sagt har den jo original stjernefælde og original sæde, original forlygte. Men der er lige et flaw, fordi at kill switchen, altså når man skal slukke den igen, den virker ikke. Så det skal lige fikses. Jeg tror ikke, det bliver særlig svært. Også fordi, hvis jeg alligevel skal have en ny forlygte, så skal systemet alligevel laves om. Ja. Prøv at se. Her for eksempel, der kan I se, at den har været rød før. Her også jeg ved ikke lige hvorfor, at man har tænkt, at det var en god idé at male det over med spraymaling. Fordi det holder jo ikke super godt. Men ja, det er simpelthen det, der er sket. Så det bliver jeg lige nødt til at gøre noget ved. Her kan du også se, at der er rust oppe af forgaflen, men det er jo så alt det, jeg gerne vil replace med kromdele. Jeg kommer også til at skifte udstødningen her ud til en Sicar-udstødning, som larmer en smule mindre og er krom og helt vildt flot. Så det er 100% et mod, jeg kommer til at lave. Der er også andre steder, hvor den har det lidt svært. For eksempel her, der går der et hul. Der er bare blevet sat tape over. Men her er der et hul, så det skal også lige fikses. Men indtil det, så holder det. Jeg tror ikke, jeg kommer til at starte den i den her video her, på grund af, at når jeg starter den, så kan jeg ikke slukke den, uden at tage benzinen fra, og så løber karburatoren tør for benzin, og så er den lidt irriterende at få gang i igen. Så jeg tror, at næste video, hvor jeg lige har fået måske skilt den ad, det kommer jeg nok til at se, og få skiftet det her kill switch noget ud. Så kommer vi til at starte den, og så kan I se, hvordan den kører. Den kører faktisk virkelig sundt. Min far prøvede den lige, da vi var ude at hente den. Så det bliver fedt. Stay tuned. Subscribe for at se mere, og like og sådan noget.